Du need A, J-O-B. Jeg søger folk. Tænke ud over de normer. Så lad mig sige det på en anden vej. Vil du være interesseret i at være fra hinanden af et team af folk, der stillede 750 mennesker? 4 års opholdsteam. 7 måneder at få deres, og 7 måneder at komme tilbage til jorden. Hvis derefter kom i kontakt med mig i New York 369 Armory Space Command, City College of New York. Tror ikke til long om det. Undersøger setlogistics02@netzero.com Skype_FORSUGSFISKLAEXPDTUNRY Team Freelancer. Alle nødvendige færdigheder. Heads up mission. Mars EXPDTUNRY FORSUGSFISKERI status _company_startup. Over 137 forskellige afdelinger, over 2000 jobslots, åbninger, positioner, office, administration, international aerospace law, teknisk tegning, afdelinger, sikkerhed, engineering, life sciences, koncernledelsen, jobfunktioner, kunstner, pilot, office manager. Åbninger. No aldersgrænser. Undersøger. Send genoptag e-mail. setlogistics02@netzero.com eller http://369testbase.com/webs.com eller https://www.facebook.com/dagstar004 eller https://plus.google.com/you/0/plus Clarence Harrison Dagstar004 Skype_1 784 til 6648. Alle positioner vil blive offentliggjort her på Facebook, Google++, indtil videre. Tak.